Roskilde Festival, det er en legeplads for ingeniører og ingeniørstuderende. Så er der jo Danmarks femte største by her på Roskilde Festival i den korte periode, den er her. Så det er klart, at der følger en masse ingeniørudfordringer med her. Vi driver de forskellige måder at sætte højtaler op på de forskellige scener. De scener, vi fokuserer på, det er Odeon og Cosmopol, som har to meget forskellige setups, hvor den ene er venstre-højre i vertikale arrays. Cosmopol er et horisontalt array. Forskellen er, at det giver meget forskellige interferensmønstre. Og det, vi så har tænkt os at gøre, det er, at vi har bygget en computermodel, hvor at vi kan simulere et lydfelt, hvis vi ved, hvor positionerne af højtalerne er. Og så kan vi måle ved at lave nogle specielle signaler, så kan vi, og en masse signalbehandling, så kan vi finde ud af, hvad højtalernes indflydelse er på det her, og så vil vi kunne bruge vores computermodel til at foreslå forbedringer på deres lydsystem. Vi arbejder med affaldshåndtering på Roskilde Festival, og i år så har vi fokus på elektronikaffald i det blandede affald, det vil sige det affald, som egentlig ryger til forbrænding. Og det går godt i den forstand, at vi ikke finder særlig meget, og det siger måske noget om, at folk håndterer det relativt godt. Det vi arbejder med, det er at optimere Odeons el-infrastruktur, så den kan blive klargjort til bæredygtige energikilder, som vindmøller og solcellepaneler. Og så den her fetyregenerator, som også er blevet stillet op her ved Sustainable Lab. Og det vil vi gøre på baggrund af vejrdata, som vi har fået stillet til rådighed over vindmålinger og solmålinger. Vi har analyseret det her vejrdata inden Roskilde Festivalen, og så under har vi så været rundt og kigge på terrænet, se på, hvordan vindmøllerne står, og hvordan den her fetyregenerator virker. Og det ser rigtig fornuftigt ud. Our project, it's a simulation model that can be a really good tool in management. The uniqueness in that is that the data is taken from the smartphones of the people on the festival. And then that data is used to create artificial people as dots on a map in a simulation model in the computer. And that way we can see how people flow and how people queue up. And then you can change factors in the simulation model, like number of toilets or rearranging the food stands and the concerts, and see how you get the best flow for the people and for the festival. Rigtig spændende at kunne være med til at hjælpe til, at noget af det her det simpelthen bliver optimeret. Det er simpelthen en rigtig stor og sjov udfordring at være med til at flytte noget. Det er ret sjovt, fordi det er sådan et mini-studie, et mini-samfund. Vi har den saying her i klubben, eller hvad vi skal kalde det, at hvis det fungerer herude på Roskilde Festival, så kan det fungere hvor som helst.